Vi har valgt at fordybe os i krystallisation. I dette forsøg vil der blive benyttet omkrystallisation og sugefiltrering, da man skal oprense den fremstillede acetylsalicylsyre. Oprensning forstås ved, at man får et renere produkt. Acetylsalicylsyre er et af de mest benyttede lægemidler i verden. Det er et mildt smertestillende stof. Stoffet indgår i en lang række velkendte medicinalprodukter, som aspirin. Med en organisk syntese fremstiller acetylsalicylsyren ud fra salicylsyren. Det fremstillede produkt oprenses ved omkrystallisering. Til grund for denne proces ligger det faktum, at langt de fleste stoffers opløselighed stiger med temperaturen. Ved et stofs opløselighed ved en given temperatur forstås den mængde af opløselighedsmiddel netop giver en mættet opløsning. Afkøles en mættet eller en umættet opløsning langsomt, vil den på et eller andet tidspunkt ende med at blive overmættet med hensyn til et opløst stof, hvilket næsten altid hurtigt vil give anledning til en spontan udkrystallisation. Reaktionsproduktet oprenses ved omkrystallisering. Ved denne proces benyttes, at acetylsalicylsyren opløses i varm etanol med en tungt opløselig i koldt vand. Her kan man se 3 af de 4 stoffer, vi vil bruge til fremstilling af acetylsalicylsyre. Det første stof er koncentreret fosforsyre, der bliver brugt som katalysator. Det næste man kan se er etansyreanhydrid, der danner en ester. Den bliver benyttet i stedet for etansyren, da den er mere reaktionsvillig. Den sidste der vises her er salicylsyre, der er trivialnavnet for 2-hydroxybenzosyre. Vi arbejder derefter vores 5 gram salicylsyre med 3 decimalers præcision. Som I kan se, kan det skabe lidt problemer. Vi afmåler så vores 10 ml etansyreanhydrid samt 5-6 dråber koncentreret fosforsyre, som ikke bliver vist. Vi øger temperaturen i et vandbad til omkring 70-80 grader Celsius. Den sidste af de 4 stoffer, der skulle bruges til etansyre, men husk H og P-sætningerne. Det er vores etansyre, som man skal huske at have en instinktskab. Når opløsningen er stået ved 70-80 grader i 10 minutter, så skal temperaturen sænkes, da det vil øge mætheden, altså B-punktet. Vi tilsætter så det isafkølet demineraliseret vand, som får det til at ryge hen til punkt C. Og der vil ske en krystallisering, når det bliver ridset i siden af glasset, da der skal dannes krystalkim for at starte selve krystalliseringsprocessen. Urenheder kan gære lignende. Vi laver også en sugefiltrering, da vi er bare så fucking awesome, for at få vores syntetiserede acetylsalicylsyre oprenset fra resten af opløsningen. Vi vil ikke nå i dybden med denne enhedsoperation, da det er en anden gruppe, der fordyber sig i den. Der skal derefter opvarmes etansyre til ca. 50 grader for at få opløst alt acetylsalicylsyren, som vil få os hen til punkt A. Acetylsalicylsyren opløsningen hældes i isafkølet demineraliseret vand, hvor man kan se, der sker en omkrystallisation, som tydeligere dog er den opløsning renere.